Jeg elsker hjemmelavet butter chicken, serveret med rejta, hjemmelavet naan og ris. Butter chicken skal marinere lidt i køleskabet, men det er hele ventetiden værd. Jeg skal have kyllingbryst ud i nogle store, mundrette stykker. Så kommer min pose, hvor jeg tilføjer hvidløg og ingefær, alle mine krydderier, som er gram masala, løgpulver, cayennepeber, gurkemeje, spidskommen, salt, der tilføjes lidt citronsaft og selvfølgelig masser af yoghurt natural. Og så er det ellers bare at få lukket posen, og så få masseret det rigtig godt rundt, så krydderier, hvidløg, ingefær, yoghurt rigtig kommer rundt, og kyllingebrysterne bliver dækket. Så skal posen ellers bare på køl og hvile i 3 timer. Når de 3 timer det er gået, så er det bare godt med smør, lidt olie på en pande, hvor jeg herefter steger kyllingen af 3 omgange. Hvis der ligger for mange stykker kylling, så er I bare med at ligge oven i hinanden og ikke rigtig få nogen stegeskorpe. De skal ellers steges, indtil de er næsten færdige og lige har lidt stegeskorpe på begge sider. Kyllingen kommer til at hygge sig i sovsen senere, så derfor behøver den ikke at være helt gennemtilberedt. Men det er altså bare at stege alt det her kylling, indtil det er lækkert. Når alt kylling er stegt og fjernet fra panden, så tilføjer jeg mine krydderier til sovsen, som er spidskommen, gram masala, cayennepeber og stødt koriander. Og så ellers bare lige at stege af i nogle sekunder, hvor jeg herefter tilføjer passata, som er blendet flåede tomater. Det købes på karton eller flaske. Og i med godt med fløde. Og sukker. Og når det er rørt sammen, så tilføjer alt min kylling, og så skal sovsen altså bare op og simre, og så skal det hele have lov til at hygge sig i en 10 minutters tid, og så får sovsen også en helt anden intens og lækker farve og smag. Når den er færdig med at simre efter de her 10 minutter, så skal den bare smages godt til med salt, og herefter så er den klar til servering sammen med hjemmelavet naan, rejta og ris, og hvis I vil prøve med hjemmelavet naan og rejta, så har jeg selvfølgelig linket til det. Prøv den her opskrift på butter chicken, den smager himmelsk.